Ja, jeg vil lige forklare lidt om den her ernæringsberegning, som I skal i gang med at lave lige om lidt, når I selv skal til at lave den her opgave. Altså det første det er, at I skal gå ud i jeres køkken, finde noget mad, I gerne vil spise. Hvis I kan få morgenmad nu, så kunne det være noget morgenmad. Det kan være et mellemmåltid eller noget andet. Det må meget gerne være noget, I har lyst til at spise. Måske ikke lige nu, men så måske senere. Det eneste krav er, at der skal være mindst 3 forskellige ting. Det må gerne være drikkevarer, så længe det bare ikke er et eller andet light-produkt, hvor der ikke er noget i af noget som helst, så er det ikke særlig sjovt. Men 3 forskellige og gerne flere ting. Så skal I have en køkkenvægt og veje jeres ingredienser af, og kigge på varedeklarationerne og tage et billede af dem. Hvis det er noget frugt og grønt, så er der nok ikke en varedeklaration på, så fortæller jeg lige lidt senere, hvordan I så skal gøre. Men jeg har fundet en tallerken mad her oppe i mit eget køkken, det fra i går aftes, hvor jeg ikke havde fået ret meget aftensmad, og var sådan lidt sulten, da jeg havde fået puttet mine børn. Så der er sådan lidt af hvert her. Der er noget æble, der er nogle clementiner, så er der knækbrød med ost på, og så er der nogle chokolademandler. Det var lige det, jeg havde lyst til. Så skal jeg prøve at gætte på her, hvor mange kalorier min anretning indeholder, og hvordan energifordelingen cirka er. Hvis jeg sådan skulle... Nu har jeg jo regnet det ud, så nu ved jeg godt, hvor mange der er. Men jeg vil nok tænke, at der er omkring en 400 kalorier på den her tallerken. Og i energifordelingen, der vil jeg tænke, der er knækbrød, æble og clementin, som er sådan ret meget kulhydrat. Så jeg vil tænke, at andelen af kulhydrat er forholdsvis stor. Så er der nok også ret meget fedt fra osten og fra mandlerne. Så jeg vil også tænke, at fedtindholdet er ok stort på den her tallerken. Måske endda lidt større, end det burde være. Og så tænker jeg, at protein nok er det, der er mindst af, og som måske endda er sådan lige underkanten af, hvad der burde være. Men nu får vi se, når vi regner på det. Så jeg har udfyldt et skema her med mine 5 fødevarer. Knækbrød, ost, clementin, æble og chokolademandler. Og så har jeg noteret herude, hvad jeg har vejet dem, altså hvad de har vejet på min vægt. Så simpelthen hvor mange gram der er af hver ingrediens. Hvis vi starter med knækbrød, så har jeg varedeklarationen herovre i siden. Og den er rimelig nem, fordi der står simpelthen her, hvor meget er der per skive knækbrød. Og jeg har jo taget en skive. Så det passer fint. Så jeg har sådan set bare aflæst tallene her. Fedt 0,4 gram. Det smider jeg lige ind. 0,4. Kulhydrat 8,2 gram. Og protein 1,5 gram. Yes, det var nemt. Det var en gratis omgang. Så har jeg osten. Der har jeg varedeklarationen herude. Det er altså en, jeg har søgt frem, fordi jeg kom til at smide pakken ud og have puttet det over i en bøtte i stedet for. Så jeg har så søgt, og det er ikke sikkert, at det passer lige præcis med den ost. Men det var en cheddarost, jeg havde, så det er nok ikke helt ved siden af. Nu står der jo så her mængde per 100 gram. Og jeg har jo ikke 100 gram ost, jeg har 20 gram. Så når vi skal gå i gang med vores fedt her, så kan man gøre det på 2 måder. Nu har jeg taget præcis 20 gram ost. Så det vil sige, at det er jo en femtedel af 100 gram. Så man kan jo tage sit 33 gram fedt og dividere med 5. Men det kan vi kun, fordi det lige præcis er 20 gram, jeg har. Så nu tager jeg lige den sådan lidt mere generelle metode. Jeg siger, at jeg har 20 gram. Det dividerer jeg med 100. Det vil sige 0,2. Eller bare 20 divideret med 100. Og så ganger jeg det med de 33. Det regner jeg lige ud. 20 divideret med 100 gange 33. Så ligger op på min lommeregner her ved siden. Det giver 6,6 gram. Så det vil sige, i det her ost, jeg har taget på min tallerken, der er der 6,6 gram fedt. I den portion, jeg ligesom havde taget der. Så hvis vi tager kulhydraterne, så er der 1,3 gram. Det var ikke meget kulhydrat. Så jeg gør det simpelthen det samme igen. 20 divideret med 100 gange med 1,3. Det giver 0,26.
Og nu er det ikke sådan, fordi min vægt er specielt præcis. Så jeg vælger simpelthen at køre decimal af. Så 0,26. Gerne have bare et decimal, altså et tal efter mit komma. Så jeg runder op til 0,3. Og det gør jeg simpelthen for at slippe for alle de decimaler i mine udregninger. Fordi min køkkenvægt har altså kun vist mig, at der var 20 gram. Jeg ved ikke, om det var 20,4 gram, eller om det måske endda kun var 19,8 gram. Altså så præcis er min vægt ikke. Så derfor tager jeg decimalerne af. Yes. Til sidst har vi proteinerne. Der er 25 gram per 100 gram her. Så jeg siger 20 divideret med 100 gange med 25. Og nu tænker jeg, I er ved at have forstået fremgangsmåden her. Jeg får simpelthen 5,0 gram protein i min ost. Yes. Det er fuldstændig den samme fremgangsmåde her ned efter. Her har vi clementinen 128 divideret med 100 gange med, hvor meget fedt der er på 100 gram, hvor meget kulhydrat og hvor meget protein. Så fylder man ud her. Der er lige lidt specielt her ved clementinerne og æblerne. Ja, det er sådan set ligesom cheddarosten. Der har jeg bare fundet på nettet. Så har man søgt på Google ernæringsfakta eller varedeklaration eller næringsindhold i æble og i clementin, så kommer det frem på Google. Og man kan godt, de kan godt se lidt forskellige ud, alt efter hvor man lige får kigget hen. Men som I kan se, fedt 0,2 gram, kulhydrat 14 gram, protein 0,3 gang. Og man så finder en anden en, hvor der står protein 0,5 gram. Det betyder ikke så meget. Det er ret små mængder, der er i frugten her. Så hvis I bare finder en, så er det fint. Det behøver ikke at være noget specielt. I skal kigge efter der. Nu finder jeg lige. Jeg har udfyldt tabellen. Den sætter jeg lige ind. Så det er simpelthen samme fremgangsmåde hele vejen igennem. Og jeg har så også regnet ud hernede i alt. Så det vil sige på hele min tallerken, i de her fødevarer, der nu var, der var der 14,3 gram fedt, 41,4 gram kulhydrater og 9,9 gram protein. Yes. Så det var lidt som jeg havde forventet. Der var ret meget kulhydrat, okay meget fedt og ikke helt så meget protein. Nu skal vi så prøve at regne de her gram, altså det vi har vejet, det som maden vejer, skal vi regne om til energi, altså hvor meget energi får vi ud af de her madvarer. Og der skal man bruge den her tabel hernede, som fortæller os, at 1 gram kulhydrat, det giver altså kroppen 4 af de her kilokalorier. Og en kilokalorie eller en kilojoule, det er sådan to forskellige måleenheder, man kan bruge. Det er som regel kilokalorier, man bruger inden for sådan noget ernæringsberegning og fødevarer. Ja, så den fortæller noget om, hvor meget energi kroppen får. Så hvis man spiser 1 gram kulhydrat, så får din krop 4 kilokalorier. Som er sådan en energienhed. Så du får altså energi for 4 kilokalorier. Du får det samme, hvis du spiser 1 gram protein. Hvis du spiser 1 gram fedt, så får du 9 kilokalorier ud af det. Så det vil så sige, at fedt er noget mere energitæt end protein og kulhydrat er. Altså over dobbelt så meget energi i fedt, i 1 gram fedt, som i 1 gram kulhydrat eller 1 gram protein. Og som I også kan se her, nu har vi ikke lige snakket så meget om alkohol, men vi nævnte jo der i timen i sidste uge, faktisk 7 kilokalorier per gram alkohol, så det er altså næsten lige så energitæt som fedt. Så det kan I tænke på næste gang I drikker shots. I kunne næsten lige så godt drikke ren olie, sådan energimæssigt i hvert fald. Ja, nok om det. Nu skal jeg regne ud, hvor meget energi der kommer, jeg får ud af det fedt, der var på min tallerken. Så jeg havde 14,3 gram af fedtet, og for hvert gram, der får jeg jo 9 kilokalorier. Det vil sige 9 kilokalorier per gram. Jeg har spist. Sådan der. Det regner jeg lige ud her. 14,3 gange 9. Det vil sige 128,7 kilokalorier kom der fra fedt på min tallerken. Gør det samme med kulhydraterne. 41,4 gram havde jeg.
ganger jeg med 4 kilokalorier per gram, der var. Jeg er lidt nazi med enhederne her. Jeg kan rigtig godt lide, at man skriver enheden på, så kan man også se grammene gå ud med gram, så har vi kilokalorier tilbage. Så får vi vores svar i kilokalorier. 41,4 gange 4, 165,6 kilokalorier kom der fra kulhydrat. Protein, det tager jeg bare lige på min lommeregner. 9,9 gram var der, står oppe i tabellen, gange med 4. Det vil sige 39,6. Energien i alt, den er selvfølgelig bare de tre tal plusset sammen, så 39,6 plus 165,6 plus 128,7. Så i alt får jeg 333,9 kilokalorier på min tallerken. Så det stemmer egentlig ret godt overens med, hvad jeg havde forventet. Yes, men nu er det jo sådan, at jeg også gerne vil have den her procentandel, altså hvor mange procent af energien kom fra fedt. Fordi det vi har heroppe, det er jo hvor mange gram. Men i og med, at der jo ikke er lige så meget energi i et gram fedt som i et gram protein, så skal vi regne det om til en energiprocent. Så energi fra fedt, der kom 128,7 kalorier. Det dividerer jeg med. Det dividerer med, hvor meget energi jeg havde i alt i min portion mad. Så 333,9. Og så ganger jeg det med 100, så det er sådan et procentregnestykke, vi har her. Så hvor meget udgør de 128,7 ud af den samlede portion mad? Gange 100. Så får jeg 38,5%. Så fedtet udgør 38,5% af energien på min tallerken. Nu er jeg ved at løbe lidt tør for tid i den her, så jeg regner ikke lige de sidste to. Men vi skal kigge på fedtet, så var der så mange procent. Det anbefalede indhold er 25-40% af energien fra fedt, så det ligger faktisk lige præcis inden for det anbefalede. Men man kan sige, at det ligger lidt i den høje ende. Og når energien fra fedt ligger i den høje ende, så er der en af de andre, eller begge to, der ligger lidt i den lave ende. Kan man godt regne med. Så, overrasket over energiindholdet? Nej, ikke så meget faktisk. Fordelingen, jeg er lidt overrasket over, at fedtet fylder så meget trods alt, men det er inden for anbefalingerne. Så er der noget med, hvilke overvejelser man kan gøre sig. Og hvis jeg nu skulle svare ud fra min tallerken, så ville jeg nok overveje, at mit næste måltid skulle indeholde lidt mindre fedt, og nok også lidt mere protein. Fordi jeg kunne forestille mig, at min proteinprocent her, at det er den, der kommer til at blive lidt lav. Den kommer nok til at ligge omkring 10%, som er lidt i underkanten. I hvert fald i den lave ende. Så det kunne man så sige, det kunne så være det, jeg tager med mig, at måske i morgen eller til mit næste måltid, så skulle man måske skrue lidt ned for fedtet og lidt op for proteinerne. Det kunne være, at man skulle have sig et stykke magert kyllingebryst til aftensmad, eller at man skulle have sig noget andet magert kød, eller måske spise noget skyr, som et andet mellemmåltid. Der er rigtig mange muligheder, og det er vigtigt at huske, at en portion mad, selvom man har fået et eller andet vanvittigt resultat her, så er det jo bare et måltid i hele dit liv. Så længe man spiser varieret, så er der ingen skade sket ved at have en tallerken, der ikke lige er efter Sundhedsstyrelsens anbefalinger. Men nu kan I selv komme i gang med at regne på det. Yes, good luck!